Hej allesammen, velkommen til en ny video her på den her kanal, nummer 2 video. I dag der vil jeg lave en kerambe og ud af jern, men der kommer en part 2 også, fordi jeg når ikke at lave den færdig i dag. Så her på hele den der, det skal jeg tegne en kerambe, og så skal vi den ud, og ja. Så ja, jeg kommer tilbage, når jeg har lavet det jeg skal og alt muligt, ja. Så. Okay, så er det sådan, I så godt, det lige har tegnet det, og det er sådan, det ser ud lige nu. Så skal vi bare lige have skåret den ud, og så vender jeg tilbage, når jeg skår den ud og slipper lidt i den, og ja. Det er... Ja. Jeg bruger nogle par ting til at kunne gøre det, og ja. Så det er, hvad der er indtil videre. Part 2 kommer på næste fredag, ja, næste fredag. Så hver fredag er en ny video op, jeg ved godt, jeg lavede en video. Jeg ved, jeg tror en torsdag, onsdag, jeg ved det ikke, men kommer en video på næste fredag med det, ja. Ja. Det er sådan, det ser ud indtil videre. Så, 2 timer efter. Ja. Og det har jeg sat ud 2 timer efter, jeg lavede den. Og så er det tid for at kunne slå den ud og lave det her. Ja. Det er sådan, det ser ud nu, men jeg skal bare slise mere og tage ikke af baggrunden. Så, ja. Så det er sådan her, den skal se ud helt glat, men den er ikke helt færdig på den her side. Og sådan ser den ud på den anden side, og den skal også slibe. Men jeg skal have det her, kan I se det der sorte prikke her? Det skal jeg fjerne slibet af, og det er, og her, det skal også slibe helt ud. Og det, jeg gør den skarp på fredag i næste uge, og laver hullet i den her. På fredag. Og ja, det er indtil videre. Bare i dag, der laver jeg det bare helt glat, og så det skinner. Og her. Og det jeg tænkte, at vi skulle gøre i den her dag. I den her uge. Og jeg skar mig faktisk. Jeg kan nok ikke se det. Ja, det var det, jeg gør i dag, nu, bare sådan, så ja.
Det er sådan her, den ser ud lige indtil videre. Der er stadig den der riste, og her, det kan jeg ikke klare at lave videre her lige nu, fordi det er alt for langt ind. Og så en lille prik her. Og så kan jeg ikke komme ind imellem her og ind her. Så det bliver lidt svært at kunne ordne det. Men den er fin nok. Ja. Fin nok størrelse og stor nok kniv i det. Men ja, det er så det, der er indtil videre. Men ja, så det er faktisk det, er kniven. Den er indtil videre. Vi laver videre på kniven her næste uge. Og ja, så jeg håber, I kunne lide at se med på den her video. Jeg ved godt, det var lidt med alt muligt med den der over med maskinen, men ja, jeg håber, I kunne lide videoen. Ha' en god dag. Ses i næste uge.